Velkommen til den her Photoshop-video, hvor jeg vil arbejde lidt igen med lag, men hvor vi vil kigge lidt mere på de der afmaskninger, som ligger oven på vores justeringslag. Så jeg starter lige med at åbne mit billede. Sådan der. Jeg kører den lige lidt op i størrelse, så den fylder noget mere. Se, hvis vi kigger på sådan et billede som det her, så er det jo meget lyst her i baggrunden, og det er nærmest korrekt belyst her i forgrunden. Nu prøver jeg lige at lægge et justeringslag ind, hvor jeg dæmper baggrunden ned, så den bliver mørkere. Og jeg gør det sådan lidt overdrevet, og det er egentlig fordi, så giver det nemmere at se bagefter, hvad det er, jeg arbejder med. Så vi går ind her i Layers, så siger vi New Adjustment Layer, og så vælger jeg bare den der Brightness kontrast. Velvidende, at det er sådan, når vi bruger den her funktion, så er det jo samtlige pixels, vi enten gør lys eller mørkere. Og i det her tilfælde vælger jeg at gøre den mørkere. Det gør, at jeg dæmper den ned, sådan der, og jeg giver den måske lidt mere, end jeg normalt ville have gjort. Og vi kan se, at nu passer baggrunden sådan nogenlunde i belysningen derovre. Kontrasten lader vi være med at ændre i. Kan vi se hernede, vi har vores justeringslag nu liggende med brightness kontrast, som vi selvfølgelig, ligesom vi plejer at gøre, kan tænde og slukke, og vi kan også fjerne det helt. Men det vi skal kigge her, det er over i højre side, det er, at det kommer sådan en afmaskning ind over. Og det er nemlig sådan, at den der afmaskning, den gør, at vi kan gå ind bagefter, så kan vi egentlig fjerne noget af virkningen i billedet. Og vi kan egentlig også lægge det til igen, hvis det er, vi kommer til at fortryde det. Så nu ser jeg på billedet her, og han er blevet alt for mørk, personen vi har her i vores billede nu. Så vi vil nu prøve at fjerne noget af virkningen i ansigtet på ham. Og det er sådan, at hvis man maler med en sort farve på en layermask, så fjerner man virkningen, og maler man med en hvid farve, så lægger man den sådan set på igen. Det er det, jeg lige prøver at vise jer. I kan se hernede, den sorte farve, den er valgt, den ligger øverst. Så jeg skal bare have fat her i min malerpensel, og så går vi lige her på tjekker størrelsen. Den kører 174 pixel og en hårdhed på 20. Det er okay, det bruger vi som det er. Så vi siger bare okay for det. Og så er det sådan, nu maler jeg, og læg mærke til, jeg maler ikke i billedet, så det er ikke sådan, at jeg maler sort ind på billedet, nej, jeg maler med sort på layermasken. Og jeg begynder bare at male her, og så vil I se nu, at i det jeg maler med den sorte farve, så fjerner jeg faktisk den der justering, jeg lige lavede for lidt siden. Så vi tager bare lige her i ansigtet. Skal vi lige passe lidt på, så vi ikke ryger ud forbi her. Sådan der. Sådan. Jeg tager ikke med det. Vi kan også se herovre på vores maske nu, at vi har malet med en sort farve. Jeg kan faktisk også trykke på alt, så trykke her på masken, så fylder masken faktisk hele billedet. Jeg kan egentlig også se et par områder herinde, jeg ikke har fået med. Dem kan jeg faktisk godt gå ind her og male nu. For det ved jeg jo, at det ligger inde i hans ansigt på en eller anden måde. Sådan der, trykker alt, trykker på masken igen, så kommer jeg tilbage til det billede der. Så ser det i hvert fald ud, som han mangler lidt her på næsen. Sådan der. På den måde kan jeg altså så fjerne virkningen igen. På samme måde, hvis jeg nu havde kommet til at, lad os bare lige lave noget, hvor vi egentlig her går kraftigt ud over. Lad os bare sige, at vi vil komme til at tage alt for meget med. Sådan der. Så skal jeg faktisk have det der kørt den anden vej igen. Og det gør jeg hernede ved at skifte til den hvide farve. Og så maler jeg faktisk bare med den hvide farve. For det jeg maler med den hvide farve igen, så kan man sige, så får vi masken. Så får vi masken lagt på igen. Sådan der. Så vil sige, så fjerner jeg igen den der gennemsigtighed. Og på den måde, så kan man arbejde med forskellige områder i billedet, og man kan derved langt mere styre, hvordan billedet skal se ud. Prøv lige at lukke det her billede, så prøv lige at tage et andet eksempel. Og prøv lige at åbne for det billede her. Der har vi en elev, der står i øjeblikket og arbejder på en rundsav. Og det kunne jeg egentlig godt tænke mig lige at prøve at lægge en layermask ind, som er en af dem, vi ikke lige har brugt til tidligere, nemlig sådan en sort-hvid layermask. Og det vil så sige, at jeg lægger faktisk et sort-hvid billede ind nu,
så billedet her, det bliver et monokrom billede. Og jeg kan selvfølgelig gå ind og ændre lidt her i de her filtre. Det gør jeg så ikke i det her tilfælde, for det er egentlig bare for at vise et eksempel. Der kan vi igen se nu, hele billedet er blevet sort-hvid, men det er lavet med en layer-mask herovre. Så på samme måde som i den foregående, så kan jeg nu gå ind og fjerne min justering. Og jeg står til hvid dernede, så jeg kobler lige om til den sorte, sådan der. Og det var måske lidt rigeligt stort værktøj, så vi går lige lidt ned i størrelse, sådan der. Og så kan jeg faktisk nu, hvis det var, nu går jeg ind og fjerner. Nu kører jeg med meget store værktøj i øjeblikket, så den er jo lige sådan lidt mere kompliceret at ramme. Men men på den måde, så kan man jo ellers nu for eksempel sætte farver på vores person igen. Jeg tror lige, vi går lidt længere ned med den der. Så kan vi lige give ham lidt heroppe i ansigtet også. Sådan der. Sådan der. Og vi skal nok lidt længere ned nu, for at få armene med. Og vi kan bare gå ned på den her størrelse, og så kan vi se her, så fjerner jeg igen. Og det er simpelthen fordi, at jeg fjerner i min layer-mask. Så nu rører jeg lidt ved siden af det, det kan jeg så bare gå ind og fjerne bagefter igen. Nu sidder jeg ikke og gør det færdigt, men det her, det fortæller bare systemet, hvordan det virker. Så der kan vi se herover, hvis jeg lige trykker på min alt og klikker på masken, så kan vi se, her har vi den unge mand. Og vi kan godt se her, det arm, det blev lidt noget røderi. Det skal man arbejde lidt mere med, for at se ordentligt ud. Men det er altså en sort-hvid maske, og jeg fjerner en del af masken igen, og så lægger det jo et farvebillede indover.